Den 12. januar blev starten på kulturbyåret i Ishøj markeret ved en reception i Centersalen. Kulturpersoner fra nær og fjern var mødt op for at deltage i starten, som fik følgende ord med på vejen af borgmester Per Madsen. Det blev altså København, som blev den europæiske kulturhovedstad. Og det er jo et gammelt ord, der siger, at når det regner på præsten, så drypper det på degnen. Og det kan man vel godt bruge lidt af her. For vi har altså også fået lidt afsmitning på festivitasen, og vi har selvfølgelig, som sædvanligt, også fået lov at give et bidrag. Ishøj Byråd har lige fra starten, da det blev kendt, at København blev valgt som årets kulturhovedstad, så har vi satset så positivt, som vi har formået, at vi skulle være en aktiv samarbejdspartner. Byrådet har vredet sig, så det er helt utroligt. Men de har jo fået vredet 1,2 million ud af kassen til Kulturby. Og de 600.000, de er blevet øremærket, som idéoplaget jo var, til projekter i Ishøj Kommune. Men det er jo ikke nok. Ishøj Kommune er også med, når man giver støtte til opførelse af det moderne museum. Vi har givet 1 million i 1995. De får også 1 million i 96. Og 1 million mere. I alt 3 millioner yder vi for at få denne kulturperle i Strandparken. En så aktiv satsning til kulturlivet har selvfølgelig bevirket, at kommunen har fået tildelt og er kommet med i mange projekter. Det beløb, der er til rådighed for K96 i Ishøj, er jo i virkeligheden mange gange det beløb, som vi oprindeligt afsatte. Vi er alt med i 16 forskellige projekter, og de er beskrevet i vores nyhedsbrev K96, nyhedsbrev nummer 2. Det største enkeltprojekt, som Ishøj Kommune har været initiativtager til, det er det europæiske ungdomsorkesterfestival med et samlet budget på 6 millioner kroner. Dette projekt har vi fået meget positiv omtale af i alle K96-kredse. Vi håber også, at det bliver i befolkningerne rundt omkring i hovedstadsområdet. Det vil blive et arrangement med over 5.000 deltagere, og der kommer repræsentanter, unge mennesker fra hele Europa, så det bliver noget af det mest tværgående projekt i hele kulturbyåret. Der er dette projekt samarbejdspartnere til os i hele regionen, og det vil sådan set omfatte koncertarrangementer i hele hovedstadsregionen. Og her snakker vi om en region, der strækker sig fra Hundested nedover og helt til Stevns. Et sigte med at støtte de mange K96-aktiviteter, det er håbet om, at de får en god afsmittende virkning på kulturlivet, også her. Og det skulle gerne manifestere sig kraftigt i årene fremover. Disse mange aktiviteter, de skulle også gerne give inspiration til yderligere udvikling blandt kommunens borgere. Således at kulturåret får sat sit præg på aktiviteterne i vores kommune i årene fremover. Hjertelig velkommen til åbningen af kulturåret 96 i Ishøj. Og hermed skal jeg erklære dette for åbnet. Velkommen. I Ishøj lægger vi vægt på et aktivt og alsidigt kulturliv, hvor borgerne får mulighed for både at opleve professionel kunst og selv deltage aktivt. Aktivt i foreningsliv, aftenskoler, musikskole og mange andre steder. Da planerne for København som Kulturby 96 kom frem, var det derfor helt naturligt for Ishøj som kommune at gå aktivt ind i dette arbejde.
Og efter snart 2 års planlægningsarbejde, hvor interesserede borgere, kulturel forvaltning og kommunalpolitikerne har haft et samarbejde, som har været virkelig positivt og godt, så er vi nået frem til selve åbningen af Kulturbyåret. Jeg ser frem til Kulturbyåret Ishøj. Det lokale program er meget omfattende og meget alsidigt. Ikke mindre end 16 kulturbysprojekter gennemføres helt eller delvis her i kommunen, og det er virkelig noget for enhver smag. Der er lyrikaftener på biblioteket, ballet henholdsvis for dansere og færøbåde på vandet ved det nye museum, idrætsaktiviteter for hele familien, festfyrværkeri i Køge Bugt, bare for at nævne nogle af de mange aktiviteter. Europæisk Ungdomsorkesterfestival, som borgmesteren også har nævnt, vil jeg meget gerne særligt fremhæve, da det jo er et af de helt store tværgående K96 aktiviteter. 5.000 musikskoleelever fra hele Europa besøger hovedstadsområdet i den første uge af juli. Dette store projekt har Ishøj Musikskoleleder Poul Rosenbaum som initiativtager og primus motor. K96-aktiviteterne giver anledning til et godt samarbejde med Museet for Moderne Kunst, der åbner i Strandparken i marts. Museet kan efter min mening blive et stort aktiv for kommunen, og jeg er meget tilfreds med, at vi allerede fra start har fået etableret gode relationer til denne nye og vigtige kulturinstitution i vores område. Og jeg ser frem til fortsat frugtbart samarbejde både i Kulturbyåret og i de år, der følger. Som noget helt nyt har vi fra kommunens side taget kontakt til erhvervslivet, som vi har opfordret til at støtte K96-aktiviteterne gennem kultursponsorater. Det har vi aldrig prøvet før, men heldigvis har vi fået en del positive tilbagemeldinger, og jeg skal her benytte lejligheden til at takke alle, der på denne lidt utraditionelle måde har støttet kommunens kulturliv. Virksomhederne er nævnt i den kulturkalender, som i dag udleveres i et prøvetryk. Den foreligger snarest i færdig form, som herefter udstandsomdeles til kommunens borgere. Kulturkalenderen er et nyt initiativ, der udkommer 4 gange i 1996. Den giver en bred information om kulturbyaktiviteterne, samtidig med, at den giver kulturelt udvalgt mulighed for at henvende sig direkte til kommunens borgere. Jeg ser frem til Kulturbyåret her i Ishøj med mange spændende aktiviteter, og jeg ønsker alle aktive fortsat held og lykke med arbejdet. Der skal nok blive noget at se til. Sidst, men ikke mindst, ønsker jeg alle kommunens borgere god fornøjelse. Jeg tror, der bliver noget at glæde sig til. Det er vildt herude, kønnen misse slår sin knude, over måtte være så vidt for neden, vidt for oven, pudret tygt står træ i skoven, som ud i min abil går. Med projektet 1996 tidskapsler tager vi fat på den første konkrete kulturbyaktivitet. Der skal udformes ca. 2.000 tidskapsler i det kommende år, og de skal tilsammen give et billede af livet i hovedstadsområdet, som det former sig anno 1996. I Ishøj modtager vi 50 sådanne tidskapsler, der nu bliver fordelt til et repræsentativt udsnit af kommunens borgere. Og der er virkelig tale om et bredt udsnit, der repræsenterer erhvervsliv, uddannelsesområde, daginstitutioner samt hele folkeoplysningsudvalgsområdet. I dag har jeg fornøjelsen at overdrage tidskapslerne til de mange grupper her i Ishøj, og de skal nu i de kommende par måneder give hver sit bud på livet her i kommunen. Fredag den 1. marts bliver resultatet vist for offentligheden, og tidskapslerne bliver derefter udstillet dels i butiksvinduerne i Ishøj Bycenter og dels på biblioteket. Tidskapselprojektet lyder meget spændende, og jeg glæder mig meget til at se resultatet. Med disse ord erklærer jeg det første kulturbysprojekt i Ishøj for åbnet og overdrager hermed tidskapslerne til de enkelte deltagere. Og den første tidskapsel, der bliver udleveret, bliver overdraget til en klasse fra Ishøj Amtsgymnasium. Og vil en repræsentant være sød og komme hen og få den første? Allerførst tillykke med jeres tidskapsel. Har I snakket om, hvad der skal puttes ned i den? Ja, vi har overvejet, at det skal være en
en slags collage over, hvordan ungdom er måske i 96. Er I hele klassen om det, eller er I kun nogle udvalgte stykker? Nej, vi er hele klassen om det, eller faktisk hele skolen, ikke? Vi har snakket om det på vores morgensamlinger. Har der været enighed om, hvad der skulle puttes i den? Nej, det, altså, vi har snakket om mange forskellige ting på hele skolen, ikke? Hvem har så vundet, når I nu var lidt uenige om, hvad der skulle puttes i den? Det er vores klasse, selvfølgelig. Tillykke med det. Held og lykke. Jonas, tillykke med tidskapslen. Hvor kommer du fra? Johannesskolen. Er du klar over, hvad den tidskapslen skal bruges til? Til at komme med alle mulige ting i, hvad man synes, man har mest brug for. Er det noget, I har snakket om i klassen? Ja. Er I enige om, hvad I skal putte i den, eller skal det sådan vente lidt endnu? Vi skal vente lidt endnu.